Okay. Det er vores sidste video, hvor vi er 4. klasser. Okay, tag din telefon frem, vi skal se, hvor klokken er. Er du fucking der? Oh my god. Hvad? Oh my god. Kan du se på mit bord? Oh my god. 1 minut. 5. klasse om 1 minut. 5. Okay. Udskoling. 4. Stræk 4. Vis din telefon til skærmen. 4. Okay, bare hold den der. Du slukker på et tidspunkt. I don't care. Oh my god. Nu. Bliv for. Vi kommer aldrig til at være 4. klasse igen, når den er 12.5. Oh my god. Sidste minut som 4. klasser. Sidste minut. Fuck. Vores sidste minut som 4. klasse, det var sådan nervøsitet. Yep. Hvornår bliver den 5? Seriøst. Kom nu. Jeg tweaker. Nej, seriøst. Hvis den ikke bliver 5 nu, så er det så går jeg hen til Albertslund Musikteater, og så siger jeg er ikke tysker. Altså. Stadig fucking 4. Ja, jeg sagde indskoling for venner. Nå.